en god burger, mand. Jeg elsker bare burger. Den er næsten så god, at jeg vil spise den igen. Men hvordan? Jeg har ikke nok penge. Jeg har en tidsmaskine. Jeg sætter den til 10 minutter før. Jeg elsker bare burger, mand. Bank, bank, bank. Hvem var det? Jeg er kommet for din burger. Min burger? Men hvem er du? Jeg er dig. Men 10 minutter ud i fremtiden, når jeg spiser burgeren. Okay. Hvad vil du? Jeg vil spise din burger, fordi den har teknisk set min. Så nej, du må ikke få den. Det er min. Eller din, eller nej, det er mig. Det er min. Du må ikke få den. Jo, jeg må. Nej, det er min. Du må ikke tage min burger. Jeg elsker burger. Nej. Yes. Det er mig, nej. Hallo? Hvorfor er der 2 af jer? Jeg ved ikke. Jeg var i gang med at spise min burger, og så kom mig ind og stjal min burger. Det er min burger. Guys, vi har snakket om det her. Vi må ikke bruge tidsrejse til uvigtige ting. Okay? Det starter med at spise en burger. Vi spiller til slaveri og human trafficking og fucking en masse andre ting. Okay? En af jer, jeg ved ikke hvem, skal dø, okay? I skal dø. En af jer. Jeg ved ikke om hvem det er, men bare en af jer skal væk. Okay? Det kan ikke være mig. Jeg er den du kender jo. Jeg fra den her tid. Nej. Jeg er den originale. Okay? Det kan ikke være mig. Jeg prøvede bare at spise min burger, og så kom mig og stjal min burger. Det skulle jeg ikke være. Jeg har jo ikke gjort noget, vel? Så det kan ikke være mig, I dræber, vel? Og jeg er også den fra fortiden, så hvis I dræber mig, så dør han også. Så vi begge to døde jo. Så det burde være ham der. Mig der. Som burde være død. Altså, du har en god pointe med, at, du er den yngste, men jeg tror ikke sådan, det virker faktisk, fordi du har en anden. Jeg ved det. Jeg har en god idé, guys. Jeg går tilbage i tiden, og stopper jer for at gøre det her. Okay? Ikke så? Vent. Så jeg bruger tidsmaskinen. Så jeg vil tilbage i tiden, til før I overhovedet begynder at spise burgeren. Så siger jeg stop. Ingen tidsrejse. Tænder vi for den, og siger vi den der, så sådan. Det er lang tid. Og så der, og så der. Benene, så tilbage der. Så fremad der, og så. Fuck, jeg elsker burger, mand. Men hvis bare jeg kunne spise den igen. Jeg har ikke nok penge. Men jeg har en tidsrejsemaskine ting. Mathias! Jeg er fra fremtiden. Ikke brug tidsrejse, okay? Fordi det bare skaber en masse problemer, okay? Stop det. Ingen tidsrejse. Okay?
Men du sagde, du var fra fremtiden. Ja. Vil jeg så sige... Men så har du også tidsrejset. Altså, Nu er det ikke mig, der har tidsrejset. Jeg har ikke tidsrejset endnu. Det er dig. bank. Åh, men du mener lige åbent der. Jamen du! Hvorfor siger du mig? Hvorfor har du... Jeg har 2 tidsmaskiner. Det er klogt. Så... Du er mig fra fortiden, for du glemmer. Og du er... Hvem er du? Altså, jeg er bare normal Mathias. Jeg har ikke gjort noget. Det er ham der. Han kom bare ind. Og sagde, han var fra fremtiden. Og sagde, at jeg ikke skulle tidsrejse. Og selvom jeg ikke havde tidsrejse. Så du må løse det med Hey, men du var i gang med det. Det var lige ved tidsrejse. Du har tidsmaskinen lige der. Nej, jeg skal bare kigge på den. Du ved ikke, om jeg vil tidsrejse, jo. Du har ikke nogen beviser. Du sagde det. Jeg tænkte det højt. Det må I to lege for at løse. Jeg er ikke klog nok til det her. Jeg har lige spist. Jeg skal slå mave. Så jeg får... Hey, wow. Vi kan ikke have 2 af den samme person her. Det må I løse, som jeg lige har sagt. Sæt dig ned. Ja. Mathias? Okay. Mathias, hvad skal vi gøre? Hvad skal vi gøre her? Mathias, jeg er den yngste. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke klog nok til at løse det her problem. Og det er også jer, som har tidsrejset, så det er faktisk ikke mit problem. Hold din kæft! Okay, ved du hvad? Det er en god idé, det der. Nej, jeg er den rigtige dig. Jeg er den yngste. Jeg har ikke tidsrejset, guys. Jeg har ikke tidsrejset. Mathias? Jeg kan ikke hjælpe dig, bro. Jeg har ikke tidsrejset. Han har tidsrejset. Jeg kan bevise det. Hvad skal Du skal sige noget, som kun den rigtige live vil vide. I er begge to den rigtige live, idiot. Ja, se, jeg er ikke god til det her, okay? Mathias. Okay, Mathias. Hvad sagde jeg? Eller, ikke... Okay, Mathias. Hvad sagde den her live herovre, da han kom ind i det her rum? Han sagde... det kan jeg ikke huske. Jeg går ikke rundt og husker på sådan noget. Marker, vi er ved at dø her. Eller han gør. Dude, jeg overlever, fordi giv mig en fucking chance til at snakke, bro. Måske. Kan I ikke bare lave sten, saks, papir eller sådan noget? Hvad kræver han her? Mathias, bare skyd os. Ja. Lytter du til, hvad jeg siger? Begge to. Ja. Jamen, kommer der så en live? Kommer der til at være en live så? Skyd ham. Jeg ved ikke. Hvordan ved jeg, hvem jeg skal skyde? Ikke lyt på ham. Hvorfor går du? Hvorfor gik han? Hvorfor gik han? Og by the way, Mathias, bare så jeg er den originale, jeg er den yngste. Det tror jeg ikke på. Du skød mig! LeBron James. Det er done nu. Ja, jeg har skudt ham. Nej, han er død.